Jeg har snydt jer. Jeg har løjet over for jer, jeg har bedraget jer. Og jeg har tænkt mig at gøre det igen. For prøv lige at lytte til det her. Vi har købt hvad fra en gummibåd til vandpistoler, hvor vi blev båd. Eller hvad med det her? Meloner kræver snart tilskud, for jeg kan kun købe på tilbud. Eller måske den her. Åh nej, hvad skal jeg dog nu gøre? Min numse, den bliver aldrig tør. Det kommer vi tilbage til senere, fordi først så skal vi lige spole tiden et lille års tid tilbage. Til en dag, hvor jeg scrollede på TikTok og pludselig stødte på noget helt nyt. Og det var cirka 30 sekunders musik, lavet med et program, der hedder Udio. Med Udio kunne man lave musik med AI. Det var måske ikke helt nyt, men der var ikke ret mange, der kendte til det, og jeg kunne ikke finde andre i Danmark, der havde lavet noget lignende. Så jeg satte mig ned og nørdede Udio dag ind og dag ud i en hel uge og lavede over 1000 sange, hvor jeg testede alle indstillinger for at finde ud af, hvordan programmet fungerede bedst. Og det skal lige siges, at AI-musik på ingen måder er perfekt. Overvejer muligheder, der er faktisk mange. Jeg kunne bruge mine fingre, ellers vil jeg give den lang. Men hvis man sætter sig nok ind i det, så kan det komme tæt nok på til, at de fleste mennesker ikke lægger mærke til, at det ikke er perfekt. Og her begynder det sjove, for nu vil jeg skrive en hel sang. Det blev til Vandmelon, som er lavet ud fra mimen 100 kroner fra en vandmelon. Nu er det ej. Så skød vi en musikvideo, og så var den faktisk klar. Så jeg udgav den. Den klarede sig fint nok og er blevet afspillet over 100.000 gange. Men kan det blive endnu mere populært, hvis nu det var en sjov sang? Så jeg lavede Ikke Mere Toiletpapir, som nu har snart 500.000 streams. Og siden da er der sket rigtig meget med den slags musik, og det skal vi lave sjov med i dag. Forresten, hvis du godt vil se mere, så smid lige videoen et like, fordi jeg har ikke lavet sådan en slags video her før. En af de ting, der er sket rigtig meget med på det seneste, er stemmen. Der er kommet en masse nye features og programmer, som gør, at det burde være muligt for mig at lave AI-musik, men med min stemme. Det lyder fuldstændig vanvittigt, at sådan noget det overhovedet kan lade sig gøre, men det burde kunne lade sig gøre. Jeg ved ikke, hvor svært det er. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at kunne finde ud af det, så jeg ved ikke, om det bliver en del af den her video. Men nu, der skal vi i hvert fald have lavet noget nyt musik. Og målet med i dag er, at vi skal lave en eller anden form for hitsang, men uden rigtig at være en hitsang. Jeg vil gerne gå efter at lave en eller anden form for comedy, med noget, der er catchy, så folk nemt husker teksten og kan synge med og kommer til at høre sangen igen og igen. Altså lidt ligesom at lave en hitsang, bare uden at være god. Jeg ved ikke helt hvorfor, men jeg synes alle de her sådan comedy-sange og sjove sange, det er altså bare noget af det fedeste at lave. Så det tænker jeg, vi skal have lavet noget mere af. Jeg ved ikke helt, hvad emnet skal være, men hvis jeg lige tager 10 minutter, så ved jeg, hvad den skal handle om. Hvad nu, hvis man lavede et eller andet om, at jeg har en irriterende nabo? Eller jeg har en nabo, hvis hund skider på min grund. Det tror jeg, man kunne lave noget ret sjovt ud af. Men så finder man ud af, at det ikke er hunden, men det er min nabo, der skider på min grund. Okay, jeg ved ikke helt, hvor det her det bærer hen af. Jeg skal have lavet en eller anden form for tekst. Det er noget, der er nemt at lære. Det skal gerne være sådan med de her sjove sange, at når du har hørt den 1 eller 2 gange, så kan du sangen, fordi den er catchy. Okay, vi prøver på et eller andet. Det, der er med AI-musik, er, at man kan ikke på nogen som helst måde danne sig et udtryk af, hvordan sangen skal være, før man ligesom prøver at smide det i programmet. Hvis man har en idé om, hvordan en melodi kan være, den kan være... Det sker ikke. Så man bliver simpelthen nødt til bare at skrive nogle tekster, der rimer, og så prøve efterfølgende at bygge det op som vers, bro og omkvæd. Og så smide det i AI, så den danner noget musik, der kan passe sammen med de her rim, du har lavet. Det skal vi i gang med. Nu har jeg fået skrevet det første tekst. En dag, da jeg stod op, en dag som alle andre, tog min sko på, for jeg skulle ud og vandre. Tog kun 10 skridt, til jeg trådte i noget blødt. Lignede en romkugle, men smagte ikke så sødt. Så jeg simpelthen trådte i et eller andet, der er brunt, og bare tænkte, kan jeg vide, om den kan spises? Okay, det går vi med her i første omgang. Og bare lidt for sjov skyld, så kan vi allerede nu prøve at tage den her tekst, og så simpelthen smide ind i AI, og se, hvad den gør med det. Vi prøver lige at sætte ind, at det her, det bare er vers. Vi prøver at køre en 8 sekunders intro, og så ligesom 24 sekunder, hvor den kører det her igennem. Det kan godt være, at det bliver en lille smule sløvt, men det ser vi til. Kreer. De første er dannet. Lad os prøve at høre, hvad den har lavet til os her. En dag, da jeg stod op,
Der er ikke så meget, der er specificeret her, så vi har en lille børnestemme. Det er faktisk ikke lige, hvad vi behøver. En dag, da jeg stod op, en dag som alle andre, tog mine sko på, for jeg skulle ud og vandre. Tog kun 10 skridt, til jeg trådte i noget blødt. Lignede en romkugle, men smagte ikke så sødt. Okay, det bliver sjovt der. Der er nogle ord, den lige udtaler lidt forkert, ellers så kunne det her altså være et meget sjovt bud. En dag, da jeg stod op, en dag som alle andre, så mine sko på, for jeg skulle ud og vandre. Nu bruger jeg lige det næste stykke tid på rigtig at få formet det første vers og lavet en ordentlig version af det. Og så ser vi lige, hvad det bliver til. Nu er det et par dage senere, og jeg har fået lavet cirka halvdelen af sangen, efter jeg har genereret, ufattelig mange sange. Men jeg har også fået lavet en, som har potentiale. Fordi det her, det lyder faktisk helt udmærket. Nu skal jeg lige prøve at høre, hvad jeg har fået lavet. Og ikke lige tage af, hvordan tingene er stavet. Det er bare sådan, man skal gøre, når man bruger AI til at lave musik. I dag vil jeg ud og gå, ligesom mange andre. Jeg tager begge sko på, for jeg skal ud og vandre. Når ikke ud på min gade, før jeg træder ind og blødt. Ligner chokolade, men smager ikke så sødt. Men ud af øjenkrogen ser jeg noget bekendt. Det er min nabo, hans navn det er Bent. Og Bent han griner, for han har jo en hund. Han ved den sviner og sikkert på min grund. I øjnene den sviger og den lugter ret krum. Men Bent han bare griner, jeg synes han er dum. Hvorfor lyder det så godt? Og nu når vi ligesom har det første stykke af det her, så synes jeg, vi skal prøve at lege lidt med det der med at få min stemme på i stedet for AI. Og den del skal jeg nok spare jer for, fordi jeg brugte 7 timer på Controller Voice og kom ingen vejen, som I kan høre. Jeg tager begge sko på, for jeg skal ud og vandre. Nej, det lyder jo helvedes det. I dag vil jeg ud og gå, det er som mange andre. Ej, kæft, det lyder helvedes det. Så jeg gav op på den del. Men nu er det blevet et par måneder senere. Jeg har fået lavet sangen færdig, og det er blevet tid til, at vi skal lave en musikvideo til det her. Og selvom at det jo teknisk set er mig, der har lavet sangen, så virker det stadig mærkeligt at snyde mig til at synge den, fordi jeg synger den i musikvideoen. Beklager til jer, der faktisk troede, jeg kunne synge. Uanset hvad. Jeg har købt noget skrigende gul sengetøj, som vi skal bruge i starten af musikvideoen. Og vi skal i gang. Okay, er vi klar? Ja. I dag vil jeg ud og gå, ligesom mange andre. Første 4 sekunder i hus. Så er der en hundlort, og den skal jeg lige træde i. Jeg ved ikke hvorfor, at jeg skal have sådan en Svend. Hvorfor er der pølser ud foran mit hjem? Jeg ved ikke, om det ser godt ud. Jo, altså nu kommer der også slow motion, så kommer det til at se rigtig flot ud. Nu er vi cirka halvvejs med den her musikvideo, og jeg ved godt, der ikke lige kommer så mange clips med det, men det er lidt besværligt at score den her med rundt, samtidig med, at vi har gang i et andet kamera til selve musikvideoen. Nu skal vi lige bruge noget vand, fordi jeg skal have sådan lidt tårer i øjnene-agtigt, og den her der er lavet et lille hul i, så man lige kan... Alting, det er bare så trist. Jeg fik det ind i øjnene. Hold da fast. Så er vi klar til næste scene. I øjnene den sviger, og den lugter ret krum. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer. Nu er vi blevet færdige med den første del, hvilket betyder, at nu skal vi have fundet Bent. Hvor er det skide åndssvagt det her. Hvad sker der nu, Guldborg? Jamen, vi kan ikke finde Bents kostume. Og vi skal ligesom bruge den nu. Hvor helvede kan jeg lagt det hen? Jeg fatter det ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Vi kører ind til Esbjerg og så køber sættet igen nu. Jeg ved simpelthen ikke, hvad vi ellers skal gøre. Jeg har ikke andre idéer. Ja, vi løber tør for tid at løbe på, så... Ja, det må vi gøre. Det gør vi. Nu er vi kommet tilbage og har købt en ny Bent. Så skal vi bare lige have gjort sådan her. Hey, Bent. Hold kæft, hvor er det grimt det her. Lad os komme i gang. Bent her kommer bare lige ind for at sige, husk at subscribe, hvis ikke du allerede har gjort det. Jeg kan se, at der er en af jer, der ikke har trykket subscribe, og jeg tror sgu det er dig. Jeg har fortalt ham, at den væk fra min jord.
Ben skal samle op, når hans hund den laver stort. Så Rasmus, hvad er vi færdige med nu? Vi er færdige med musikvideoen, i hvert fald eller den første del af det. Og det har det været super irriterende at filme, fordi mit overskæg, det bliver ved med at falde af. Tror du, vi kan bruge superlim? Ej, så får jeg det aldrig af igen, tror du? Så kommer jeg bare til at være Bent. Så det siger vi, det var alt for i dag, og så ses vi igen, når vi skal ud til et rigtigt studie og lave part 2. Det her er dagens lokation. Et studie i Herning. Sådan en rundhorisont, som der er her, skal vi bruge til musikvideoen, så det her er et perfekt sted til det. Og det ser faktisk godt ud på video, det her. Det ligner helt, jeg med en Søndergaard-video nu. 4 hestepiger versus en kattedame. Der er en lille smule mørkt her, men det er der ikke, når jeg går derhen, så lad os starte. Bent han er min nabo, og Bent han er dum. En kæmpe taber, som laver kumpelum. Jeg vil hedde en lille kasse ind. Det her, det kan et eller andet, føler jeg. Altså bare gør det, fordi det bliver brugt alligevel. Nu har vi fået lavet alle de første scener, som sådan er med mig. Og nu skal vi have lavet alle Bents scener. Det vil faktisk være meget sjovt at have sådan en klip, hvor Bent han måske står med den der lort i hånden. Ej, det bliver for meget, gør det ikke det? Nej, det synes jeg ikke. Vi prøver at lave et shot af det uanset. Det er super mærkelig musikvideo det her, når jeg tænker over det, men jeg tror den bliver rigtig god. Så ja, jeg skifter lige til Bent. Hej, her er Bent. Så, nu er det blevet dansetid. Det er fandme hårdt at danse, mand. Det var alt for den sidste optag af musikvideo. Jeg er træt af Bent, fordi mit overskæg det falder af hele tiden. Så Bent han takker af for nu, indtil vi ses igen. Det blev fandme mørkt. Og sådan her har jeg snydt mig til at lave musik, uden at fatte noget som helst om musik. Men hey, så kom der en sang mere ud af det. Like, subscribe og lad være med at lege med tis, så brænder du i sengen. Eller sådan noget. Stream Bent, den er ude på alle musiktjenester, og indtil næste gang, så peace. Bent han er min nabo, og Bent han er dum. En kæmpe taber, som laver kumpelum. Han får mange klager, når det sker på min grund. Ja, Bent han er min nabo,